Jeg hedder Per-Jan Nergård, og jeg vil gerne på instituttets vegne byde jer hjertelig velkommen til denne her eftermiddag, som er en stor dag, fordi nu er den sidste symbol på udkommet med de sidste Martinus efterladte symboler. Så det er en meget stor glæde for os at kunne holde det arrangement i dag også. Også fordi at det er en lang proces, en meget lang proces. Vi startede med det allerede i 2012, hvor den femte symbol på kom med 33 efterladte symboler. Og nu er de sidste 23 efterladte symboler kommet med symbolbog nummer 6. Men det er vigtigt at huske på, at det er jo ikke den første gang, at de her, de fleste af dem, der har været offentliggjort før, ikke i bogform, men i 1955 og 56 i vinterhalvåret, holdt Martinus et kursusforedrag over nogle gange og viste de her symboler. Så det er faktisk ikke en første offentliggørelse, men det er den første gang, de kommer i bogform. De her symboler er fantastiske, synes jeg. Også fordi de kan indblikke nogle ting, som jo kan være svære at forstå ellers. Der er nogle symboler omkring døden også. Processen gennem døden også, som er fantastiske symboler til at lette at forstå de ting, som står i livets bog. Så for mig ser det nu blevet lettere at kunne få indblik og forstå nogle af de love og principper, som livets bog viser. Så vi er meget glade og taknemmelige for, at det er lykkedes at få det her gjort. Så jeg vil næsten sige, at vi opfatter det som en historisk begivenhed for sagen, at Martinus efterladte symboler nu er kommet i bogform. Så jeg håber og jeg tror på, at det for jer vil være en stor glæde og inspiration at læse denne her symbolbog. Så vil jeg lige kort fortælle, at der er selvfølgelig mulighed for at købe bogen i dag. Det er første udgivelsesdag i dag for bogen også, og man kan købe den i boghandleren på mandag. Der er også mulighed for at købe den femte symbolbog derude, og også de første fire symbolbøger. Og så er der mulighed for når Ole Terkelsens indlæg er færdigt, at se Martinus' mindestuer for dem, der er interesseret. Og så er der kaffe og kage og te bagefter. Ja, Per-Jan Nergård sagde jo i sin indledning, at det var en historisk dag, og det synes jeg også, når man tænker på, at nu er der blevet udgivet 100 symboler af Martinus. Og på et rådsmøde, der er optaget på bånd, siger Martinus en dag, ja, jeg har jo tegnet sådan en 100 symboler, og han har også engang holdt foredrag på Island, og der blev han interviewet, og journalisten spurgte jo så herr Martinus, hvad han skulle hjem og lave. Jeg synes, den er rigtig høj, hvis jeg må sige min mening. Det er jo ikke så rart at høre på sig selv. Nå, så skal jeg også snakke, for man kan høre, at det er for højt, eller for lavt. Det er jo fint. Men så siger journalisten altså, at spørge Martinus, og hvad skal de så hjem og lave, herr Martinus? Ja, jeg har jo tegnet 100 symboler, og jeg har modeligt travlt. Jeg skal hjem og kolorere dem, og jeg skal hjem og skrive forklaringer. Og så er det også lidt interessant, det viser sig, at det sidste symbol i 6. symbolbog, det bliver symbol nummer 100. Martinus fik jo sin kosmiske bevidsthed i 1921, og der findes et foredrag, hvor han siger, at det tog ham 3 år at få det fuldstændige overblik over verdensbilledet. Og i 1924, der køber han en lille skitsebog, og så begynder han at tegne symboler. Og den er dateret 1924, og der står jo så, at det er symboler eller forstudier til illustrationer af livets bog. Så det er jo helt oplagt, at til at begynde med, der tegnede Martinus symbolerne for, at de skulle bringes i livets bog. Og det er bare min egen opfattelse, men jeg tror slet ikke, at han havde tænkt på at lave symbolbøger på det tidspunkt. Der tror jeg faktisk, at han har planlagt, at hele livets bog skal illustreres af hans symboler. Men han tegnede jo en mængde symboler i 1930'erne og også i 50'erne. Og han tegnede jo symboler jævnt hen i løbet af sit liv. Og det interessante er, at i de 4 første bind af livets bog, der kommer der 12 symboler. Og i livets bog 5, bind 5, 6, 7, kom der slet ingen symboler. Og jeg ved ikke, om I ved, men i gamle dage, der var økonomien så dårlig, man havde ikke råd til at binde en bog ind og udgive bøger. Det skete på den måde, at Martinus udgav 16 sider ad gangen. Det er sådan på et trykkeri, så har han sådan nogle trykkeark med 16 sider, de kan så folde sammen. Og så de, der holdt kontaktbrevet eller Kosmos, så kunne de få sendt 16 sider ad gangen, og når bindet var færdigt, så kunne de selv gå til en bogbinder og få det bundet ind. Jeg har ikke set nogen skriftlige bekræftelser på det, men det hedder sig, at der var simpelthen ikke råd til at sætte symboler ind i de 3 sidste symboler, de 3 sidste bind af livets bog, bind 5, 6, 7.
Martinus blev færdig med livets bog i 1960, i en alder af 70 år. Altså, hvis jeg havde været Martinus, så havde jeg jo sørget for at være færdig 20 år tidligere. Men det er jeg jo heller ikke. Og en gang så sagde Lars Nibelvang, han var jo Martinus' første samtalepartner og diskuterede med ham, at Martinus, hvis jeg havde dine evner, så ville jeg arbejde nat og dag. Ja, siger Martinus, det er jo derfor, du ikke har dem. Og så siger han, maskineriet skal jo holde. Og det har jeg også selv mærket på et tidspunkt for nogle år siden, at så holdt mit maskineri heller ikke. Så man skal kende den gyldne middelvej med hensyn til at arbejde. Og straks han var færdig i 1960 med livets bog, gik han i gang med at lave symbolbøgerne. For han jo faktisk kun altså i 1970, tænk jeg engang, da han var 70 år, 1960, der var der altså kun udgivet 12 symboler. Det var ikke ret mange. Men de brugte jo symbolerne ved foredragene i stor stil. Og så kom jo så første symbolbog i 1963, og anden symbolbog i 64, og tredje symbolbog i 67. Og så var han rigtig godt i gang med fjerde symbolbog, og var næsten færdig med den i 1971. Og der har vi så en båndoptagelse fra sagens 50 års fødselsdag. Martinus synes ikke, man skulle sådan have hans person i fokus, så han synes, det var bedre at fejre sagens fødselsdag, end at fejre Martinus' personlige fødselsdag. Men nu er det meget praktisk op i Martinus Center Klint. Når sæsonen slutter, så er det Martinus' fødselsdag, så vi fejrer den stadig op i Klint. Men han mente, i fremtiden så vil man især fejre sagens fødselsdag den 24. marts. Og det er så 50 år senere, så har vi den 24. marts 1971. Og der fortæller Martinus, jeg er lige ved at være færdig med fjerde symbolbog. Den skulle have været færdig her i sommer, men det kommer nok snart. Og så er der yderligere to bind, den femte og sjette symbolbog, og det vil nok tage mig en 3-4 år, hvis du ellers helbredt holder, men jeg føler mig meget stærk. Så bare et halvt år senere, da han bliver 81 år, så holder han en tale i den store festsal i Ingeniørforeningen i Prometheus-salen, der holder han en fødselsdagstale og siger, at han har fået en stærk kosmisk impuls om, at han skal skrive en ny bog. Han skal skrive en bog, det hedder Det Tredje Testamente. Nu skal hele verden have at vide, hvad det er, vi arbejder med her i Skandinavien. Og det er altså, at kristendommen den skal videnskabeliggøres. Den skal altså intellektualiseres. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer, hvordan ville verden se ud, hvis alle mennesker opfører sig ligesom Jesus gjorde? Der ville være fred, harmoni, lykke, glæde, kærlighed, sundhed. Det Martinus så vil, det er, jamen, det er ikke noget med religiøs tro. Det er det eneste logiske, det er det eneste fornuftige, det er at opføre sig ligesom Jesus gjorde. Og humoristisk siger Martinus en gang, min mission er at vise, at det betaler sig at være god. Folk, de gør nemlig kun noget, hvis det betaler sig. Og for nogle år siden så det ud til, at det betalte sig at sætte sine penge i obligationer. Så så det ud til, at det var bedre at sætte dem i aktier. Så skulle man hellere sætte dem i guld, og nu skal man måske sætte dem i fast ejendom. Eller folk, de gør kun det, det betaler sig. Tænk så, hvis man kan præstere et værk, der viser, at det eneste, der betaler sig, det er at være god og kærlig og tjene og hjælpe andre. Og derfor vil Martinus altså faktisk vise, at det at opføre sig ligesom Jesus, det er videnskabeligt, det er logisk, det er det eneste rationelle, det er det eneste fornuftige. Og derfor siger Martinus også, at hans værk, Det Tredje Testamente, det er videnskabeligt gjort kristendom. Det er intellektualiseret kristendom. Og så sagde han, at når han var færdig med den bog, det ville jo ikke tage så lang tid, mente han, så ville han ja gå tilbage til symbolbøgerne. Og så kender I måske også den her historie, Martinus sagde. Ja, jeg ved godt, jeg har lovet, at bogen Det Tredje Testamente skulle være færdig her til sommer, men jeg har haft lidt med helbredet, så jeg regner med, at den bliver færdig inden næste sommer. Og så sagde han næste sommer, ja, jeg ved jo godt, jeg lovede sidste sommer, at den skulle være færdig, men jeg har haft lidt med helbredet, det er lidt forsinket, men jeg regner med, at den er færdig næste sommer. Og så siger han i 1975, ja, jeg ved jo godt, at jeg plejer at love, at bogen er færdig om et år. Men jeg lover jer, I bliver ikke snydt. Det er ikke noget fup, I bliver ikke snydt. Jeg lover jer, at den skal nok komme. Det blev nemlig bestemt, før jeg blev født, hvornår bogen skulle udgives. Og det mærkelige ved det var jo så, at den bog, den blev først udgivet i december 2004.
23 år efter Martinus' bortgang. Fordi han blev ikke selv helt færdig med det, men så har vi redigeret de manuskripter, han har efterladt sig, og derfor kunne bogen Det tredje testamente, den intellektualiserede kristendom, udgives i 2004. Men han arbejdede på den resten af sine dage, så han kom ikke tilbage til symbolbøgerne. Et år før sin død, siger han på et bestyrelsesmøde, det blev optaget på bånd. Ja, nu, altså han var jo 89 år eller 90 år. Ja, siger han, jeg kan jo godt se, at jeg kan ikke nå at skrive en udførlig forklaring til alle symbolerne. Men jeg tror nok, at jeg kan nå at forklare principperne, de store principper i symbolerne. Og så må man selv læse resten i livets bog og i resten af værket. Martinus han fik jo sådan lidt nedsat synsevne, og det var ikke noget at sige til, at hans arbejdskraft gik lidt ned, da han var imellem 80 og 90 år. Han var jo alligevel en flittig mand og skrev, når han kunne. Og nogle gange blev problemerne løst på en anden måde. Han sagde, han ville gerne skrive en bog om, hvordan vi skulle samarbejde. Den kaldte han hele tiden strukturen, og han tegnede faktisk også et symbol, som han senere ønskede ikke skulle med i den der bog om samarbejdsstrukturen. Det var ikke et symbol over verdensbilledet, det var et symbol over, hvordan man skulle arbejde sammen med bestyrelser og grupper og medarbejdere og det hele. Men så sagde han i stedet for, jeg vil gerne have, at alle møder i bestyrelsen eller i rådet bliver optaget på bånd. Og så sagde han jo så til rådsmedlemmer, der er det enkelt til stede her, at nu må I endelig spørge. I må spørge om alt muligt, fordi nu bliver det jo jer, der skal føre sagen videre efter min bortgang. Og Martinus sagde ved en lejlighed, at mit testamente, det er jo egentlig strukturen. Han skulle ligesom forklare, hvordan han skulle samarbejde. Og rådsmedlemmer, de spurgte. Og det hele blev optaget på bånd. Og jeg ved ikke, om det er 500 eller 700 af fire sider, der ligger for alle disse rådsmøder. Og på den måde, så fik Martinus alligevel skrevet en struktur, i og med, at han fik det indtalt på bånd. Han fik lavet denne bog. Ved en lejlighed sagde Martinus, ja, jeg vil også gerne skrive en erindringsbog. Men det ville jo nok tage et par år for ham at skrive en erindringsbog. Men så blev der arrangeret nogle eftermiddage over ved Sam Singlersen, her lige i Ternevej 5 ved siden af. Jamen så indtalte han det på bånd, og senere var der nogen, der redigerede det her bånd, ikke? Så fik han faktisk også lavet sin memoir, sin erindringsbog, og det kan også købes herude. Og så kan man også sige det samme med symbolerne. Jeg har nogle gange sagt, jamen det er næsten synd at plage den gamle mand på over 80 år, men han skulle sidde og skrive alle de bøger, fordi at han havde jo faktisk indtalt det. Der findes altså 44 symboler med skriftlig forklaring af Martinus. Og i sin egen levetid fik han altså kun udgivet de tre første symbolbøger, så han fik faktisk kun udgivet 33 symboler i sin egen levetid i symbolbøgerne. Den fjerde symbolbog, den var han tre kvart færdig med. Der manglede lige lidt. Og den blev så fyldt op med symboler, som også havde skriftlig forklaring af Martinus, men som kom et andet sted fra. Der er korsets tegn i bisættelse, der er en skriven forklaring. Der var flaget og strålekorset og livets bog, struktur. Der var flere symboler, han havde skrevet forklaring til i Kosmos. Og der var et af symbolerne i livets bog, jordmenneskenes modtagelighed for den nye verdensimpuls, altså jordmenneskenes bevidsthedskategorier. Det var heller ikke kommet med i symbolbøgerne, og det puttede man så ind. Så den der fjerde symbolbog, den kom i 1994, 13 år efter Martinus' bortgang. Men så var der altså 56 symboler, hvor han ikke havde skrevet en forklaring til. Men på de der bestyrelsesmøder, som jeg har sagt, så ville han have båndoptageren skulle på, og nogle gange så holdt han et lille mini-foredrag. Han sagde, ja, jeg kan jo ikke så godt se at skrive mere, men det jeg siger, det kan bruges. Og nogle gange, når han har været meget inspireret på et rådsmøde, så sagde han til rådsmedlemmer, har vi det på bånd? Har vi det på bånd? Fordi ja, det gælder jo om, jeg får ikke skrevet så meget mere. Og dengang han holdte de her omtalte kursusforedrag i 1955 og 56, der skrev han på forhånd, at det måske ville være første og eneste gang, at han ville gennemgå hele verdensbilledet i alle dets detaljer fra A til Z. Og han sagde, at jeg ønsker det overført til grammofonplade. Det var jo også i gamle dage, da man kunne købe sprogkurser på grammofonplade. Og han ønskede det overført til bogform. Og så var det jo, at der var nogen, eller en kvinde, der satte sig ned og skrev de her foredrag af. Og da Martinus så det, kunne han jo godt se, det kunne ikke lige trykkes sådan, som man havde sagt det. Så han ønskede det altså lidt bearbejdet. Og der har været to medarbejdere, som har bearbejdet noget på det. Og
Nej, sagde Martinus, sådan skulle det ikke være. Jamen, der var en, der sagde, Martinus, jeg har skrevet det, ligesom du sagde det. Der er bare nogle ganske små fortalelser, der er fjernet. Jamen, det er jo sådan, jeg ikke vil have det. Fordi når man taler det, så siger man det ikke på den samme måde, som når man skriver det. Så Martinus gav helt udtryk for, at det skulle ikke fremstå sådan som forhastet eller primitivt talesprog. Han ønskede det virkelig bearbejdet. Men af en eller anden grund, så har det altså ligget i så mange år, dette store kursus, som han også kaldte for et grandkursus, altså et stort kursus. Han har også kaldt det for totalkursus. Og der er så en lang række af symbolerne, de har fundet deres forklaring, fordi han netop bestemte sig for at gennemgå hele verdensbilledet fra A til Z. Så kan man sige, jamen så var der måske heller ingen grund til, at den stakkels gamle mand skulle sidde og knokle der, mens han var 88 år og skrive sådan en bog, for han havde jo faktisk gjort det. Det var indtalt på bånd. Og dengang, der spillede man ikke båndene. Jeg tror, folk helt glemte det. De lå nede i kælderen i et godt klimarum, og der lå de låst inde. Og der, i dag, så spiller man jo lidt oftere båndene og hører foredrag, men det gjorde man ikke dengang. Så har det været muligt at udgive de sidste 56 symboler ved hjælp af de båndoptagelser, hvor han forklarer symbolerne. Og der har der også været andre lejligheder, hvor han har forklaret sine symboler. Og jeg har selv fået lov til at opleve det en af gangene. Der var 5 år i træk, da blev Martinus fødselsdag fejret inde i Ingeniørforeningen fra 1970 til 74. Og i 1972, på Martinus' 82 års fødselsdag, så havde han bestemt sig for at vise de symboler, som han arbejdede med for tiden. Og det var jeg så glad og lykkelig for så viser han nogle af de allersidste symboler, som han har farvelagt og koloreret, at så indtalte han jo sin forklaring til symbolerne der. Og det har så også hjulpet med til, at vi kunne udgive de her symbolbøger. Så den tidligste båndoptagelse, den er fra 1955 til de her forklaringer. Og den seneste, den nyeste, den er fra 1972. Så fra 55 til 72 har vi optaget en serie foredrag, som har muliggjort, at man har kunnet udgive de her symbolbøger. Og jeg er også nogle gange ked af, at man kan få det indtryk, at Martinus ikke nåede at blive færdig med sit værk. Martinus har i den grad understreget, at hans mission var faktisk færdig, da han havde skrevet Livets Bog. Hvad var formålet med, at Martinus skulle skrive dette værk? Han siger, at formålet var, at han skulle hjælpe mennesker her på jorden til at få kosmisk bevidsthed. Denne klode er jo meget gammel klode. Der har været højkulturer, der har tidligere været meget højt udviklede mennesker på kloden. Men Martinus sagde, at disse højt udviklede mennesker skal på et tidspunkt i deres udvikling ikke bare have åndelig vejledning igennem religion. De skal også have mulighed for at studere åndsvidenskab. Og derfor måtte disse mennesker inkarnere på andre kloder, for man kunne ikke studere åndsvidenskab på denne klode. Og det er noget, han kommer ind på allerede i Livets Bog, bind 1. Og der skriver han jo faktisk, at eftersom han kun på det tidspunkt havde skrevet Livets Bog, bind 1, så kunne han sige, så skulle folk stadigvæk inkarnere på andre planeter for at studere kosmisk videnskab. Og i Livets Bog, bind 5, kommer han ind på problematikken igen, hvor han skriver om H og I mennesker, de som er et højt udviklede mennesker. For at de kan komme videre i deres udvikling, så skal de også have lov til at studere åndsvidenskab. Men da han så er i gang med anden symbolbog, som bliver udgivet i 1964, så skriver han, ja, nu er det ikke længere nødvendigt for mennesker her på jorden at inkarnere på andre planeter for at kunne studere åndsvidenskab. Og der var han jo færdig med Livets Bog, ikke sandt? Så det, der var Martinus' helt store mission, det var at skrive så meget, at mennesker kunne få kosmisk bevidsthed på denne klode. Og han sagde, at da Livets Bog 7 bind var udgivet, så var missionen reddet. Der var skrevet nok til, at menneskene selv kunne få kosmisk bevidsthed. Og man skulle ikke tro på Martinus. Martinus, han skal hjælpe mennesker til selvstændig tænkning. Han skal hjælpe mennesker til selv at forstå livet og tilværelsen. Det Martinus gør, det er, at han viser de kosmiske analyser, de logiske analyser, og bagefter viser han menneskene, hvordan de selv kan iagttage det. Og han peger meget på, at vi kan lære så meget af naturen. Naturen fortæller os meget om livslovene og vores relation til dyr og mennesker. Der får vi også meget undervisning. Så det er altså kun en hjælp til selvhjælp. Det er en hjælp til, at vi selv kan studere osv. Vi skal jo netop ikke tro mere. Og Martinus ville jo også i den grad gerne holde sin person i baggrunden. Og jeg synes også, at det er interessant, at kigger man på andre, om man så må sige, åndelige bevægelser,
er det jo mange, de har en historisk tid, og så når stifteren dør, så falder det sammen. Men netop fordi Martinus jo hele tiden undergik persondyrkelsen og hele tiden fremholdt betydning af sine skriftlige værker, så er der næsten siger, at interessen er faktisk steget efter Martinus' bortgang, og de økonomiske forhold er også blevet meget bedre efter Martinus' bortgang. Så. Og det er jo netop fordi han lagde vægt på indholdet og på analyserne i selve værket. Og da vi skulle lave de her sidste 56 symbolforklaringer, der tog vi så fat i et tema, som hedder sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og der var 33 symboler inden for det emne. Og derfor var det jo meget naturligt at lave dem i én samme symbolbog. Og det var nok den symbolbog, det er det mest tematiske. Det er det helt store tema. Og det er jo virkelig noget, der går tæt på folk med hensyn til, hvad man tænker, og hvad man spiser, hvad man indtager af nydelsesmidler. Og jeg kommer lige op fra Martinus Center Klint, hvor vi i den forgangne uge, fra søndag til fredag, har studeret femte symbolbog. Og hvis I skulle få interesse for det, så kan jeg sige, at i morgen søndag, den 10. maj 2015, så starter vi et ugekursus i den sjette symbolbog. Så jeg er jo glad for, at vi lige nåede at få den trygt og udgivet, inden kurset starter i morgen op i Martinus Center Klint. Det er timing. Perfect timing. Så I er også velkomne der. Der er stadigvæk nogle få ledige pladser. Jeg siger, når de spørger, hvor mange må det være på dit kursus, så siger jeg, at grænsen er 214, fordi der er ikke flere stole i foredragssalen. Men det går måske lidt ud over gruppedynamikken, det kan jeg godt se. Og så, da femte symbolbog blev udgivet, så udgav man altså symboler nummer 45-77. Og så var der 23 symboler tilbage, og de omhandler så sådan lidt forskellige emner, og jeg vil sige, at der er fem emner. Der er for det første jordkloden som levende væsen, jordklodens udviklingsgang igennem spiralkredsløbet, og så er der nogle symboler med udviklingstrin. Jeg vil også sige, at udviklingstanken i Martinus' værk er jo utrolig vigtig med hans kosmiske udviklingslære. Interesserer man sig for darwinisme, så er man interesseret i kroppens udvikling. De interesserer sig jo ikke for bevidsthedens udvikling. Og man kan sige, at Martinus interesserer sig næsten ikke for kroppens udvikling. Han interesserer sig jo for bevidsthedens udvikling. Og basis for Martinus' udviklingslære, det er, hver gang man har oplevet noget, så har man udviklet sig. Hver gang man har erfaret noget, så har man udviklet sig. Hver gang man har trænet, har man udviklet sig. Og hver gang man har øvet sig, har man udviklet sig. Og så er det så det, Martinus kunne se, at vi har en kerne. Vi har et evighedslegeme, et evigt jeg, hvor alle erfaringer kan lagres. Alle de erfaringer, vi gør her i den fysiske verden, de kan lagres i dette evighedslegeme. Og derfor er ingen oplevelse spildt i forhold til udviklingen. For intet går til spilde, for disse erfaringer overlever den fysiske kropsdød, og kan så gå videre som talentkerner, så bliver man fyldt med ganske bestemte evner og talenter. Og hvordan skal Martinus i sine symboler vise sådan en proces? Og det har han jo meget ofte gjort med nogle trappetrin, en udviklingsstige med udviklingstrin. Og der kom også sådan en lille serie i 6. symbolbog med udviklingstrin. Og så det helt store tema i bogen, det er jo altså døden og rejsen igennem dødsriget. Og jeg tror sådan tekstmæssigt, så bliver det måske tæt på halvdelen, der handler om døden. Og der er så mange interessante ting, og så mange små detaljer og så videre. Det var for mig mange, mange interessante oplysninger, som jeg aldrig var stødt på før. Han siger alligevel mange detaljer og enkelheder i foredragene, som ikke er kommet med. Og nu har jeg talt så meget om livets bog. Der står næsten ingenting om, hvad vi oplever under døden i livets bog. Når han skriver om de åndelige verdener i livets bog, så er det i spiralkredsløbets menneskerige, visdomsrige og den guddommelige verden. Man får ikke ret meget med mennesket. Og jeg har nogle gange været herinde på instituttet ved siden af den, der tager telefonen, og så er der en, der ringer og spørger, hvor skriver Martinus noget om reinkarnationen? Eller hvor skriver Martinus noget om døden i livets bog? Martinus har ikke skrevet en bog, der hedder reinkarnation. Han har ikke skrevet en bog, der hedder døden. Og så skal man jo sige det. Men den indtil dato bedste bog om døden, det er bog nummer 25, det hedder Vejen til Paradis. Og der står faktisk rigtig, rigtig mange oplysninger. Men det er interessant, at når Martinus holdt foredrag, så var det jo døden et meget hyppigt emne for Martinus. Og derfor findes der rigtig mange kosmosartikler om døden. Og så findes der altså den største af alle artiklerne, det er faktisk fire foredrag, der er skrevet sammen. Den hedder Gennem dødens port. Og det er jo den måde, man dør på. Så indtil nu har Gennem dødens port og Vejen til paradis været hovedværkerne omkring døden. Men nu kommer der så, vil jeg næsten sige, hovedværket om døden.
Vi har nogle gange snakket om, om man måske kunne samle på en eller anden måde alle oplysninger, som Martinus har givet om døden, så man ligesom kunne få sådan en temabog om døden. Og jeg må sige, efter jeg har arbejdet i 3 år med den her sjette symbol, så glæder jeg mig til at dø. Ikke fordi, at jeg går i selvmordstanker eller sådan noget, men altså, den beskrivelse, Martinus giver af de åndelige verdener, det kan næsten kun få en til at længes efter at komme ind i disse vidunderlige skønne verdener. Det er så fantastisk skønt og så fantastisk dejligt, så jeg vil sige, det er virkelig noget, jeg glæder mig til at se frem til. Men jeg har lige nogle ting, jeg godt lige vil nå her i dette liv. Så jeg vil sige det på den måde, jeg har mange ting, jeg gerne vil have lavet, inden jeg dør. Men den dag, hvor jeg skal dø, der håber jeg i hvert fald, at jeg stadigvæk vil sige, at det skal være meget velkommen, når tiden er inde. Det er ikke noget at være bange for. Martinus siger faktisk, at vi kommer hjem, vi er på hjemmebane, vi er faktisk på udlandstjeneste, vi er på udstationeringstjeneste. Den fysiske verden er egentlig ikke vores rigtige hjemmeverden. Vi kommer hjem til vores rigtige åndelige verden. Men der er mange inspirerende ting. Så kommer der også nogle symboler over menneskets seksuelle polforvandling fra enpolethed til dobbeltpolethed. Og i slutningen af bogen kommer der også nogle symboler over menneskets treenige struktur. Og hvad var det nu, jeg skulle tale om? Jeg har talt om livets bog og alle mulige andre ting. Og jeg ved heller ikke rigtig, hvordan status er med tiden. Men jeg vil gerne have lov at vise nogle få symboler fra de symbolbøger, der har været udgivet. Og som jeg sagde, efter 3 år... Fra 1921 til 1924 havde Martinus fået fuldt overblik over hele verdensbilledet. Og så begyndte han at tegne symboler i sin skitsebog, og den har vi nede i boksen. Og han fik tegnet 10-11 symboler, og det overraskende er, at han har kendt de 10 af symbolerne ugyldige, og der var kun én, der var gyldig. Så det er ikke sådan, at Martinus fik færdige symboler, og han har slet ikke kanaliseret det, og det er ikke sådan noget trancetegning, eller han har siddet bevidst og arbejdet med det og lavet udkast. Livets bog udkom først i 1932, og han købte faktisk en skrivemaskine i 1921, så han også trænet sig at skrive. Han havde jo bare gået i skole 7 år, 7 dage, nej. Ja, altså der er 7 dage i ugen, og han er gået i skole i 7 år, men så gælder det om at holde tungen lige i munden. Han er jo ikke gået i skole 7 dage om ugen. Han gik måske om vinteren i skole 5 dage om ugen, om sommeren bare et par dage, for så skulle man jo hjælpe til ved landbruget. Han var jo hyrdedreng og så videre, og det var kun 7 år. Han lærte nærmest bare at skrive og læse og regne, og så noget bibelshistorie. Og så har han skrevet nogle breve hjem til sin mor. Sådan var tiden jo dengang. Han kunne slet ikke forestille sig, hvordan han selv skulle skrive det. Men ham, Lars Nibelvang, han var jo lært. Han havde læst teosofi og antroposofi og yogi og Østens visdom og Egyptens hemmeligheder. Han kunne alt muligt. Og Martinus havde forestillet sig, jamen så skal jeg bare fortælle Nibelvang, hvad jeg mener, og så skal han skrive det. Men så var det jo på et tidspunkt, Martinus selv kom til at skrive. Og der skrev Martinus en takketale til Gud, til livet, for alt det vidunderlige, han har fået lov til at opleve med sin kosmiske bevidsthed. Og det er storslået, det Martinus skriver. Og da Nibelvang læste det, så siger han, nej Martinus, du skal selv skrive, du skal selv skrive. Og dette helt vidunderlige takkeskrift for, og hvor han forklarer, hvad han kunne opleve ved at få kosmisk bevidsthed, det er så anbragt som efterskrift i livets bog, bind 7. Så sådan set, det allerførste, han skrev, det blev det sidste der i hovedværket. Men som sagt, det var kun et af de der symboler, han tegnede i sin skitsebog. Og det vil ikke, de måske tegne i perioden fra 24 til 27, men i 1927, der blev Martinus færdig med det her symbol, som hedder det evige verdensbillede. Og det er jo så også det, der kaldes for hans hovedsymbol. Det har også titlen Det levende væsen 2 og den evige guddom og gudesønnerne. Det symboliserer alt, hvad det eksisterer. Men han siger, det er ikke noget rummeligt. Det er ikke sådan, at det er en realistisk gengivelse af noget, der eksisterer. Det er et symbol, fordi verdenshallet det er evigt og uendeligt. Så derfor kan det kun altså komme ned i det skabtes verden i form af, at det er et symbol. Og der kan man sige, der fik Martinus altså hele verdensbilledet på plads. Og nu har jeg lige nævnt Lars Nibelvang. Han var jo Martinus' daglige samtalepartner, og han hjalp Martinus økonomisk. Men i 1928, så glider Lars Nibelvang ud af billedet, og i en periode er der en fabrikant, som hedder Alf Lundbæk. Og Alfes søster og mor, de hjalp Martinus og støttede ham økonomisk
De lejede en lejlighed og sørgede for, at han kunne få, om jeg så må sige, et ordentligt sted at bo. Ellers havde han jo sådan kun boet på pensionater, på værelser og ikke haft sin egen lejlighed. Og Alf Lundbæk har skrevet en dagbog, som ligger ude på nettet, som gælder dagene fra 1928 til 32. Og der kommer Alf Lundbæk ind på en problemstilling med, ikke en problemstilling, men Martinus havde fortalt noget om Østens vismænd. Han har talt noget om mahatmaerne. Og mahatmaerne, det er sådan nogle meget højt udviklede mennesker, som efter Martinus, de kunne godt blive 140-150 år gammel, og jamen, de var ligesom sådan en slags vogtere for jordkloden. De førte sådan lidt kontrol med, hvad der skete her på jordkloden. Og i den teosofiske bevægelse, der kunne man mærke, at nu kommer der snart en ny verdenslærer til kloden. Og så var det jo Leadbitter og Annie Besant, som mente, at det måtte være Krishnamurti, som var den nye verdenslærer. Og han blev jo så allerede som sådan cirka 11-årig, udpeget til at være den nye verdenslærer. Og Krishnamurti blev adopteret af Annie Besant, der boede i London, og han blev opdraget i den teosofiske bevægelse. Men de stiftede, da han var, jeg tror, da han var 16 år, så stiftede man en orden, ordenen af stjernen i øst. Og den blev Krishnamurti præsident for. De var selvfølgelig åbne, men det var jo den største sandsynlighed for, at det var Krishnamurti, der skulle være den nye verdenslærer. Og han fik en utrolig støtte. Der blev medlemmer i 40 lande og 60 lande, og pengene trillede ind, og de fik et stort gods i Holland, og der var en vældig medvind på det. Og nu kommer vi så til den interessante bemærkning, som er i Alf Lundbæks dagbog. Der siger Martinus, at han følte, at de her mahatmaer havde ham under observation. De undrede sig over, hvad han laver ham der. Altså jeg har sådan lidt indtryk af, at Martinus han ikke har inkarneret og hørt til den her jordklode. Det var sådan en mand, der lige kom ind ud fra højre af. Og så den der åndelige tradition, der var her på jordkloden, så tænker de, hvad er det for en filur, der kommer der? Han må vi lige holde lidt øje med. Og Martinus følte, at de faktisk bremsede hans sag. De så til, at det ikke blev kendt, hvad Martinus lavede. Og han levede i total anonymitet de første 7 år. Der var ingen, der anede, hvad Martinus syslede med. Og så fortæller Martinus i den her erindringsbog, at da han var fuldstændig færdig med hovedsymbolet, så sad han og slappede af og kiggede på det, og så kunne han så ud af øjenkrogen øjne 2 åndelige mestre, formentlig nogle af de der med hat med, og de bøjede sig sådan i anerkendelse. Og han havde også sådan følt sig lidt observeret, at han lavede det. Ikke fordi de ville lære noget, eller det var sådan nærmest bare, at de var sådan lidt nysgerrige, de gerne ville se, hvad der var. Men der fik han altså ligesom de her med hat med os, godkendelse. Og så ved samme tidspunkt, så sker der det, at Krishnamurti begynder at komme lidt i konflikt med de teosofiske ledere, og så begynder det hele at gå i opløsning og smuldre, og i 1929, så frasiger Krishnamurti sig den der verdenslærerrolle. Så nu lyder det sådan lidt, man kan jo spille på travet, man kan spille på forskellige heste. Så for mig at se, så det ud som om, at mahatmaerne der, de spillede på Krishnamurti frem til 1927-28. Fordi Martinus følte sig også der, da han havde tegnet hovedsymbolet og det der, så forsvandt modstanden. Og så begyndte han at holde foredrag i private hjem, og 1930 holdt han et foredrag på højskolen der på Lykkesholm Allé på Frederiksberg, og så var det ligesom det, det blev frigivet, og det voksede. Men er nogen, der aner, hvad klokken er? Kvart i tre? Okay. Jamen altså, så skal jeg ikke gennemgå så mange detaljer på det her symbol. Jeg vil sige altså, at det symboliserer alt, hvad det eksisterer, og de 6 forskellige farver, det symboliserer de 6 rige. Den indigo farve, det er mineralriget, den røde farve, det er planteriget, orange, det er dyreriget, og her ved jordkloden, der ser vi, hvor langt jordmenneskeheden er kommet i udviklingen. Og denne stjerne, som I ser der, det er ved indgang til det rigtige menneskerige. Det er der, man bliver kosmisk bevidst for kosmisk bevidsthed. Og som sagt, da Martinus havde skrevet livets bog, var der skrevet nok til, at alle mennesker på denne jordklode kunne få så meget undervisning i åndsvidenskab, at de ville kunne få kosmisk bevidsthed. Og så skal jeg lige gå den parentes færdig, fordi så siger Martinus, at alt det folk fik derefter, det var ekstra. Det var bare ekstra. Så symbolbøgerne, det er bare ekstra, og alle de bøger, alt det, han har fået bagefter, det er jo ekstra.
Så jeg er så ked af, at nogle gange netop, at man efterlader det indtryk, at Martinus ikke nåede at blive færdig med sit værk. Men han blev færdig med til UG kryds og slange. Det var bare det, man kunne slet ikke forestille sig, Martinus sagde som 83-årig. Nu har jeg sat sidste punktum, nu vil jeg slappe af resten af livet. Det kan man slet ikke forestille sig. Han var så optaget af analyserne, og folk de spurgte, så han ville jo blive ved og ved og ved med at skrive. Men missionen var faktisk færdig med livets bog i 1960. Men vi glæder os jo over alt det ekstra, vi kunne få, og så fik vi jo så også de 100 symboler. Og det er også et symbol fra den første symbolbog, som viser, hvordan vi udvikler os i al evighed. Dette er vores spiralkredsløb. Menneskerne, det er organismer, og her har vi reinkarnationsprincippet. Men organerne er også levende væsener, og de består af celler, og de består af molekyler, og de består af endnu mindre dele. Og det fortsætter ned i det uendelige. Men så siger Martinus jo, at han var jo nødt til at stoppe et sted, for han kunne ikke sidde og tegne der i al uendelighed. Så man må jo slutte et sted. Og lige sådan også op af, at man var nødt til at stoppe. Det fortsætter et uendeligt, men det er nødt til at stoppe på en tegning. Og de tre kalder Martinus for mikrokosmos, og det, der ligger deroppe, hedder makrokosmos. Mineraler, planter, dyr, mennesker, det kalder han så for mellemkosmos. Og Martinus tænkte, det må da være nok. Mennesken lige kommer aldrig nogensinde til at spørge om mere. Men det var jo ikke så mange år, så begyndte mig folk at spørge, hvad er der nedenunder, hvad er der ovenunder, hvad? Og der var der så altså, at han sagde til sidst, jamen når folk bliver ved med at spørge, så må de jo have et svar. Og derfor begyndte han så at tegne symbol nummer 76, som I skal se om lidt. Og det var så en af dem, der kom i femte symbolbog, der blev udgivet for 3 år siden. Det, der ligger længere nede i en atomspiral, det kalder han for supermikrokosmos. Og det, der ligger over galaksespiralen eller mælkevejsspiralen, det kalder han for supermakrokosmos. Der var en gang, der var en mand, der efter et foredrag her i denne sal holdt Martinus jo søndagsforedrag. Og så kom der en dag en mand og sagde til Martinus, ved du hvad Martinus, jeg synes ikke, der er nogen særlig forskel på det, du siger og det, Steiner skriver. Nå, siger Martinus, Steiner han arbejder jo mere med de menneskelige forhold. Jeg tager jo også det der med mælkevejene med. Ja, det er jo klart, du er jo marist. Men det var også en anden dag, der var en mand, der beklagede sig lidt. Han sagde til Martinus, ærligt talt Martinus, jeg synes, du siger det samme hver søndag. Ja, desværre, siger Martinus, jeg kan ikke komme med et nyt verdensbillede hver søndag. Så nu siger vi også op, det er Martinus Center Klint, hvis I ikke er frisk med undervisningen. Ja, desværre, vi kan ikke komme med et nyt verdensbillede hver søndag. Ja, det har jo ikke så meget med symbolbøn at gøre, men den er jo ellers meget god. Der var en mand, der kom og sagde til Martinus, at jeg har hørt deres foredrag, og det forekommer mig, at de må være elev af Oscar Wilde. Og så Martinus meget bestemt på ham. Jeg er ikke elev af Oscar Wilde. Jeg er aldeles ikke elev af nogen som helst. Jeg er suveræn. Så nogle gange, når det drejede sig om sin sag og sådan noget, så kunne han godt være ret fast og ret bestemt. De to symboler skal ses i sammenhæng. Og ved de omtalte bestyrelsesmøder indskærpede Martinus eller fremholdt hele tiden, de to symboler hører sammen. Det er jo ligesom med kontrastprincippet og kredsløbsprincippet med sommer og vinter og nat og dag og så videre. Men det er jo ikke alle, der synes, at det der symbol ser så hyggeligt ud. Jeg har også siddet i en bus eller et S-tog og siddet og læst i livets bog. Så holder man bogen op, og man kan mærke, at folk de reagerer lidt på, når de ser bogens bagside. Og det har der også været foreslået. Kan vi ikke udgive det tredje testament uden den der grimme bagside? Men det var Martinus meget fast og bestemt på. De to symboler, de hører sammen. Og her ved den nederste linje imellem de to violette streger, der har vi reinkarnationsprincippet, og de orange firkanter, det er fysiske inkarnationer, og de lyse felter, det er åndelige inkarnationer. Og vi ser nogle karmabuer, der går karma fra liv til liv til liv. Trekanten er levende væsen, og hjertet er dets organisme, og her ser vi sablerne og en orange karmabue, der kommer tilbage. Det symboliserer det dræbende princip, og vedkommende giver igen med samme mønt. Det er tand for tand og øje for øje, det er hævnens princip, og resultatet bliver en verden, der står i brand med krige og naturkatastrofer. Og han kalder symbolet for gennem indvielsens mørke, helvede eller ragnarok.
Der er jo i det gamle Egypten og i Indien osv., der er jo indvielsesritualer, og der er indvielsesprocedurer, og guruen og mesteren lærer eleven, og eleven skal gå indvielsesvejen. Men der har Martinus jo et meget interessant synspunkt. Den fysiske verden er livets skole. Alt det, vi oplever i den fysiske verden, det er en indvielse. Og ved slutningen af dyreriget, så bliver vi jo altså fuldkommende mennesker, vi får kosmisk bevidsthed, og så bliver det altså en indvielse. Så faktisk, så er hverdagens pyramide, det er altså, man taler også om i Egypten om, at det er en indvielsespyramide, man bliver indviet i pyramiden. Men det er jo så i hverdagen, i det daglige liv, og det er jo også et interessant, alt det vi oplever, det vi kalder mørk og ondt, det er jo altså en indvielse. Og jeg synes næsten, den største bedrift, enkelt bedrift i hele Martinus' verdensbillede, det er, at han forklarer mørket, han forsvarer mørket, han viser meningen med det onde. Og han gør det på to måder. Dels ved at sige, det er nødvendigt med kontraster. Man kan ikke være vide, man er lykkelig, hvis man ikke kan være ulykkelig. Man kan ikke vide, det er varmt, hvis man ikke vidste, det var koldt. Man kan ikke vide, at man kan nyde selskab, hvis man ikke selv har prøvet at være alene. Man kunne ikke opleve noget, hvis det ikke var kontraster. Han siger, kontraster er et plus for det levende væsen. For uden kontraster var der ingen livsoplevelse. Men på den korte bane, så lærer man noget af smerten og lidelsen. Og det her, det er jo så altså den fuldkomne værre måde. Det er det færdige menneske i Guds billede efter hans lignelse. Og her ser vi så igen i trekanten et levende væsen med hjertet her. Og der ser vi så et håndtryk, og det er altså et symbol på venskab, og det er et symbol på tilgivelse. Og man møder virkningerne af noget forkert, man har gjort, men nu vender man den anden kind til. Ja, Martinus siger, hvis man får en losing på den ene side, så skal man ikke holde den anden side hen, fordi det er jo en provokation, så der får man nok også en losing på den anden side. Men det Martinus siger, det er, når nogen vender den dyriske side mod en, så skal man vende den menneskelige side til, og det er jo altså med forståelse og kærlighed. Og det er jo det, der løser alle verdens problemer. Og her ser vi også, at de tunge skyer, de ruer over jorden. Men det er jo netop Kristusprincippet, tilgivelsesprincippet, som er det lys, der kommer til at sprede alle de mørke skyer, der ruer ud over jorden. Og der er også lige en lille historie til det her symbol, at da Martinus var færdig med at tegne det symbol der, så gik han en lang tur, og da han så kom hjem og kiggede på sit symbol. Jeg skal lige sige, at da han var færdig med det, så var der bare en hvid trekant i midten. I ved, Martinus har mange hvide trekanter, jeg eller det levende væsen, og han ikke tegnede noget i den trekant. Men da han kom hjem fra sin spaceretur og kiggede på symbol en gang til, så var det ligesom det tonede en kristusfigur frem. Og så skulle det altså lige komme det tillæg, at det skulle være en kristusfigur der. Og det er jo altså også det, at hans værk er intellektualiseret kristendom eller videnskabeliggjort kristendom. Men jeg skal alligevel understrege det, Martinus skriver i Livets bog, bind 3, stykke 926. Der skriver Martinus, at med sin kosmiske bevidsthed kunne han lave alle de kosmiske analyser, uden at nævne Bibelen og uden at nævne Jesus. Med en fuld udviklet kosmisk bevidsthed har man adgang til vidensoceanet og kan trække på al den viden. Martinus kunne have lavet alle sine symboler, alle sine tekster, uden overhovedet at nævne Jesus eller Bibelen. Men i stykke 926 der skriver han så, at han følte alligevel, at det hørte med til hans mission at retfærdiggøre Jesus og bevise, at alt hvad han sagde, det var sandt. Og bevise, at alle hans handlinger og hele hans væremåde var den fuldkomne væremåde. Så han følte jo meget stærkt, at han skulle videnskabeligt gøre kristendommen. Han siger også, kristendommen, det har jo været en verdensreligion. Men når evigheden kommer ind i kristendommen, så bliver det til en videnskab, ja det bliver til selve verdensvidenskaben. For når man i kristendommen drager det evige liv ind, så kommer reinkarnationen og karma og skæbne og udvikling ind i billedet. Og så bliver det lige pludselig logisk. Så han har altså retfærdiggjort Jesus. Og man kan sige, at hans mission blev indledt ved, at han fik en Kristusvision. Han har beskrevet det i sin bog omkring min missionsfødsel. Der var en Kristusfigur, som gik ind i hans skikkelse. Og så så han, at der gik en lysstråle ud fra ham selv eller fra Kristusfiguren. Og jordkloden drejede rundt i dette lys, og han så kontinenter og byer og skibe. Og så følte han, at han havde en særlig mission. Han skulle føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse. Han følte, han skulle være verdenslærer. Og kernen i denne verdenslærer, det var at fuldkommengøre kristendommen. Han skulle så at sige føre kristendommen frem til sin slutlige sejr. Og han skriver i den her bog, det tredje testamente, den intellektualiserede kristendom, som det var forudbestemt, der skulle udgives i december 2004. Det blev bestemt, før Martinus
blev født. Men der skriver han så også, at Moses blev af Gud udpeget til at lede jøderne igennem ørkenen til det forjættede land. Og Moses, han gjorde protester, for han kunne ikke rigtig forstå, hvordan han ene lille mand skulle føre hele folket frem til det. Og så sagde Martinus også, hvis der under denne indvielse, han gennemlevede, havde været tid til at protestere, så ville han have protesteret over det der. For han kunne ikke forstå, hvordan han ene lille mand skulle kunne føre kristendommen frem til sin slutlige sejr. Og Martinus har tre tolkninger af Kristi genkomst. Og den ene tolkning, som er nok den første, han sådan virkelig publicerer, det er blandt andet i bog nummer 3, Hvad er sandhed? Så skriver han, vi mennesker, vi udvikler os. Efterhånden så får vi kosmiske glimt, og så får vi permanent kosmisk bevidsthed. Vi udvikler os fra enpolede væsener, og når vi bliver dobbeltpolede væsener, så får vi kosmisk bevidsthed og bliver Kristusvæsener. Det er Kristi genkomst. Fordi så er vi jo selv blevet til et Kristusvæsen. Og man kan faktisk sige, at processen med Kristi genkomst er i gang i vort indre. I takt med, at vores modsatte pol, den humane pol, den intellektuelle pol vokser frem, så bliver vi Kristusvæsener. Og den tolkning er mange jo meget glade for, det der med, at Kristi genkomst, Kristus skal komme igen i en selv. Og vi har haft kosmisk bevidsthed, vi har haft Kristus bevidsthed i tidligere spiraler. Men så er han også inde på, at der i Johannes evangeliet, hvor Jesus taler om sin genkomst, der siger han, at det skal ske i form af talsmanden, den hellige ånd. Altså Gud skal sende talsmanden, den hellige ånd, som skal tage af mit og give jer. Så på en måde, så mener Martinus altså, at hans værk er en bekræftelse på Jesus' profeti i Bibelen. Og Martinus siger, jamen hvad er talsmand, den hellige ånd? Jamen ånd, det er da viden, det er bevidsthed. Jamen Martinus har lavet en åndsvidenskab. Så Martinus går jo virkelig i klartekst, især i den her bog, Den intellektualiserede kristendom, faktisk ud og siger, mit værk, min åndsvidenskab, det er opfyldelsen af den bibelske profeti om Kristi genkomst. Martinus sagde, når den bog kom ud, der ville jo lyde et ramaskrig, ikke? Tænk, hvis der er en forfatter der i live, som får udgivet en bog på Borgens Forlag, og så står der, ja, mit værk, det tredje testamente, min åndsvidenskab, det er opfyldelsen af Jesu profeti om hans genkomst. Men der skete det, at Martinus ikke fik skrevet de der forklaringer helt færdigt. Og så blev livets bog udgivet på Borgens Forlag under titlen Det tredje testamente, uden nogen som helst forklaring for, hvorfor han har kaldt det tredje testamente. Og så skulle der gå fra 1981, 23 år til 2004, så kom forklaringen på, hvorfor han har kaldt det tredje testamente. Men i mellemtiden, så havde folk vendt sig til det, og efterhånden som man googlede, så var der noget mere ved third testament, og der er stridte testamente, og det begyndte at florere alle mulige steder, så der er også mange andre, der bruger den titel. Så var der også et rådsmedlem, der var lidt bekymret over, om man kunne miste rettighederne på det her navn med det tredje testamente. Ja, sagde Martinus. Ja, det ville selvfølgelig kedeligt, hvis nogen er patent på det, som ikke kunne kalde sit værk det tredje testamente. Det ville selvfølgelig være kedeligt. Jamen, så er det jo andre, der kalder det tredje testamente. Ja, men siger Martinus, det gør ikke noget. Folk skal nok snart finde ud af, i hvert fald ikke, det er det rigtige. Og det synes jeg var meget interessant, og det skulle nok ordne sig. Men den tredje tolkning har han ikke skrevet, men den findes fotograferet. Martinus har et arbejdsværelse deroppe, som I har mulighed for at se, dem af jer, der vil. Og der havde han så dette symbol hængende på væggen. Og så havde han på en papirlap skrevet et bibelcitat. Og denne papirlap havde han med et klips sat fast på symbolet. Og det er det bibelcitat, hvor der står, at Jesus skal komme på skyerne med megen herlighed og kraft. Og det skal gå som et lyn fra østen ind i vesten. Og vi har forstørret op og forstørret billedet op, og det er det bibelcitat, som er sat på der. Så derfor kan man også sige, det der symbol, det er symbolet på, at Jesus skal komme med megen herlighed og kraft på skyerne. Fordi der er jo faktisk også skyer på symbolet, ikke? Og så var det jo, da livets bog skulle genudgives, så plejede det jo at være det her stjernekors, strålekors på forsiden, det gyldne strålekors. Men det nye, da Borgens Forlag skulle genudgive livets bog under titlen Det tredje testamente, så ville Martinus have de to symboler på forsiden og bagsiden, ikke sandt? Og jeg synes jo også, at det er meget interessant og meget ophøjet, ikke sandt? Altså alligevel første gang titlen Det tredje testamente kom, så var det jo altså faktisk altså også med opfyldelsen af de bibelske profetier. Det hedder så også i Bibelen ved Jesu korsfæstelse. Det står i det gamle testamente, der bliver det profeteret om Jesus.
Og Messias skulle så altså komme til, op til Jerusalem, og den nye Messias skulle ride på et æsel. Og der før påske, så gik Jesus og disciplen op mod Jerusalem. Og der står i Bibelen, at de, så i det nye testament, at Jesus gav disciplene besked på at gå ud og låne et æsel, så han kunne ride på æsel ind i Jerusalem. Så man kan sige, at Jesus gjorde sig altså en anstrengelse for, at den bibelske profeti skulle blive opfyldt. Og så synes jeg faktisk også, at man kan sige, at Martinus på to måder har gjort sig en anstrengelse for, at, at Jesus, eller at de bibelske profetier skulle gå i opfyldelse. Og det er den korte variant imellem de to parallelle linjer, har vi igen reinkarnationsprincippet, og de orange firkanter er de fysiske liv, og de hvide er de åndelige liv. Det grønne felt, det er fremtiden, det gule felt er fortiden, og trappeformationen betyder, at vi udvikler os. Men det centrale i figuren er den gule flamme. Så tror jeg lige, jeg skal hoste lidt. Hvordan kommer det? Nu er det bare ud over håndtaleren. Det kan være, at jeg kan bede om et glas vand. Ikke sådan, fordi det er babu, men hvis en kan skaffe et glas vand, vil det være godt. De orange skæbnebuer, det er de ubehagelige skæbnebuer, der kommer tilbage. Men det centrale er den gule flamme. Det er den humane evne. Og det var så den anden afdeling af det store i Martinus' værk. Han har retfærdiggjort mørket. Han har forsvaret det onde. Og hver gang vi oplever noget ondt eller noget ubehageligt, så har vi fået noget mere medfølelse. Man kan få en bedre intelligens ved at studere. Man kan læse matematik og kemi og fysik og økonomi. Man kan læse skak og studere teorier af forskellige art. Og det udvikler intelligensen. Kan man studere sig til at blive et kærligt menneske? Kan man studere sig til følelser? Nej, det kan man ikke. Følelser må føles. Følelser må opleves. Og Martinus siger altså, smerten og lidelsen, det giver mennesker medfølelse og medlidenhed, og det er det samme som humanitet og kærlighed. Smerte, lidelse, sygdom, problemer, mord og drab, det giver mennesker den største evne, den største gave, de overhovedet kan få, og det er humanitet og kærlighed. Så det er jo et helt andet kosmisk syn, Martinus har på det, at han kan vende det, men han siger, det er jo meget ubehageligt. Så i verden findes der kun godt, men der er noget, der er behageligt godt og noget ubehageligt godt. Men det er jo også en fantastisk måde at takle det ubehagelige på, ved at kunne se, at det er i den sidste ende alligevel et gode. Og det er de 12 grundfaser af livsmysteriets løsning. Det plejer jeg at tage en time om at gennemgå. Men jeg skal bare sige, at Martinus har prøvet at lave et koncentrat af hele sit verdensbillede. Og for at man ligesom skal hæfte sig ved det, så har han lavet 12 distinkte punkter. Og han siger også i livsbog, hvis man går hele det der igennem, læser forklaringen og forstår det, så bliver man aldrig det samme menneske, som man var før. Og han har faktisk anbefalet det der symbol som et meditationsobjekt. Og jeg ved ikke, om I kan forestille jer, hvis I nu én gang har fået reinkarnationen ind under huden, og ligesom har forstået det eller integreret det i jeres personlighed, så bliver man aldrig den samme, som man var før man mødte reinkarnationen. Det er noget, der grundlæggende forandrer en. Og det har Martinus også været inde på. Forståelsen af det her symbol vil også virkelig forandre en. Og det er så stjernefelt nummer 12, der ser solen skinner deroppe. Og det er en vidunderlig tekst, der ledsager den forklaring i livets bog, bind 3. Det er et supplement til bøndens mysterium, og også en lovprisning af Gud, at alt er så godt. Martinus Center Klint fik en ny foredragssal den 1. juli 1962. Så holdt Martinus en indvielsestale, hvor i han sagde, formålet med Martinus Center Klint er at lære menneskene at se med Guds øjne. Nå, hvordan ser Gud på tingene? Alt er så godt. Og det er jo også det, der giver sundhed og livskraft og livsløs, at man skal se, at alt er så godt. Det ubehagelige og det onde, det er bare ubehageligt, men det er alligevel godt. Så det er også et fantastisk symbol, og det var med i tredje symbolbog. Og det her symbol, det er de dyrske og menneskelige tankeklimaer, som er med i tredje symbolbog. Og det fylder en halv symbolbog. Og Martinus har forklaret menneskets seksuelle poforvandling i livsbog bind 5 og skrevet 350 sider. Han har skrevet en bog, der hedder To slags kærlighed. Den er måske på 100 sider. Og 50 sider af tredje symbolbog er også reserveret til menneskets seksuelle poludvikling. Men det er interessant, det her er skrevet i 60'erne.
Og der kan man mærke, at Martinus er mere frigjort, det seksuelle er givet mere frit, så der udtrykker han sig lidt mindre diplomatisk. Han pakker det ikke så meget ind, så nu er det måske lidt nettere. Han bliver lidt mere frisproget og åben om det seksuelle, og der står altså også mange fantastiske, interessante analyser i det, i den tredje symbolbog om den seksuelle polforvandling. Så jeg vil sige, at han har skrevet 500 sider om den seksuelle polforvandling. 350 i livets bog, og så måske 50 i tredje symbolbog. Her har Martinus vist et symbol over et samleje. Med den grønne farve, der har vi manden, og der har vi konen. Og, eller man kan sige faderen og moderen, men jeg ved jo ikke, om de er gift. Og de har altså dette samleje, og er i en lykke. I bedste fald, så er de jo forelskede og nyder den seksuelle vellyst fornemmelse. Og de føler sig i bedste fald salige. Og så findes der også nogle væsener i salighedsriget, som er modne til at inkarnere. Og så er det så altså, i kraft af loven for tiltrækning og frastødning, i kraft af forældrenes fælles forelskelsesaura og paringsaura, så tiltrækker de et barn, som er på samme bølgelængde. Eller de tiltrækker et barn, som har de talentkerner i sin bevidsthed, der svarer til de talenter, det får i sine gener og kromosomer. Det er symbol 45 fra 5. symbolbog, som handler om sygdom og helbredelse. Og Martinus forklarer, at det er rigtigt, som naturvidenskaben siger, at vi består af partikler og tomrum. Men det er fysisk tomrum. I tomrummet er der bevidsthed. Og her viser han, at ved hjernen, der er der grønt, der er der intelligens. Ved lunger og hjerte, der er der gul farve, det er følelse. Ved tyngdenergi, eksplosionsenergien skal nedbryde maden. Og ved kønsorganerne er det intuition. Og der er salighedsenergi og hukommelsesenergi over knoglerne og instinktenergi over hud og muskulatur. Og der mener Martinus jo i denne symbolbog, at det er tankefejl, som er årsag til al sygdom. Al sygdom skyldes mangel på kærlighed. Al sygdom skyldes tankefejl. Men hvad er så mangel på kærlighed? Vi skal ikke bare have kærlighed til dyr. Ja, det skal ikke bare kærlighed til mennesker, men også til dyr. Og til mikrokosmos. Martinus siger et sted, mennesket laver skæbne på tre områder i relation til mennesker, i relation til dyr. Nogle mennesker er virkelig kærlige og gode mod andre mennesker og mod dyr, og de er veganer, men de er alligevel syge og elendige. Og så er det, fordi de har overset det tredje område, og det er kærlighed til mikrokosmos. Og det er det, 5. symbolbog handler om. Og her har Martinus tegnet to symboler. Her er energierne på sin rigtige plads, det er mennesket i det fuldkomne tankeklima. På det udviklingstrin kan vi ikke tænke bedre. Men hvis vi ikke har styr på vores tanker, så kommer energierne ind i forkerte områder. Der er også nogle klærvoyanter, som kan se, at en sygdom er i anmarch. Man er ikke syg endnu, men de kan se, at der er en energi, der har forskubbet sig. Jeg kan se, at der er en grå felt der, den energi, der er i din aura. Så de kan nogle gange spore en sygdom, før den kommer. Og Martinus taler også om, først er der et årsagsstadium, det er de forkerte tanker. Og så tænkt forkert et par år, så kommer virkningen, så kommer sygdommen, så kommer symptomstadiet. Og der ser vi så også det interessante med, at de to poler vokser sammen. Det er nogle psykiske nervetråde, der vokser op fra kønsorganerne og ned fra den intellektuelle pol. Og når de to møder hinanden, så bliver man dobbeltpolet, og så får man kosmisk bevidsthed. Og her er så symbolet med de 18 spiraler, hvor vi så de første 7 spiraler. Og det kunne vi så publicere, fordi Martinus fik forklaret om det på sin 82-års fødselsdag inde i Ingeniørforeningen. Og nu er vi så kommet til et symbol over jordkloden i planteriget. Men nu er jeg bange for, at jeg kommer til at forstyrre bogsalget. Hvis jeg nu kommer med alt for god en forklaring, så vil bogsalget jo styrtdykke. Så derfor vil jeg ikke sige så meget om det symbol. Men man skal bemærke, at det store hovedfelt her, det er rødt. Det er fordi jordkloden er i planteriget. Det felt, det er indigo. Det er et symbol på mineralriget. Jordkloden har været i mineralriget. Men det er trukket ind mod midten. Så nu er det i planteriget. Men I kan se herude, her er tyngdenergien i anmarch. Den er på vej til at blive dyr. Og så trækker tyngdenergien ind i hovedfeltet. Og her har Martinus så vist, hvordan den orange farve her er kommet ind i hovedfeltet. Men han har også sagt, at det er en slags skærsild. Og det ser jo lidt trist og lidt grumset ud. Og det er fordi, det er et symbol netop over vor tid.
Og der er det jo så, at vi mennesker, vi lever så usundt, vi skejer ud, og der er perverse mennesker, der er mord og krig og drab osv. Og det giver altså alle disse her meget mørke og kedelige farver. Men ellers så må man så sige, at nu er det så altså følelsen, det er menneskerige, som er i anden march, og så er det intelligensen, der er i anden march. Og her ser vi så sfinksprincippet. Mennesket er halvt dyr, halvt menneske. Jordmennesket er halvt menneske, halvt dyr. Ole Terkelsen, halvt maskine og halvt menneske. Jeg er sådan snakkemaskine. Nå, men her ser vi så, at det her, det er jo den menneskelige side af jordkloden. Her er det allerede det gule, altså følelsesenergien, det rigtige menneskerige, er trængt ind i bevidstheden. Men der er stadigvæk noget af det dyriske, og de er jo så vist med forskellige gradueringer af mørke toninger på forskellige primitive stadier. Og det er så altså symbol nummer 81, jordklodens jordmenneskeepoke, jordens åndelige verden i dens nuværende epoke. Og så når vi frem til jordkloden i det rigtige menneskerige. Det er den, I blev modtaget af, da I gik ind i hallen derude. Og hvis I kigger i det der stativ med symboler i, alle de symboler, som er i det stativ, der står i, de kan allerede købes i dag i det store format der. Jordkloden i det rigtige menneskerige. Og det er jordmenneskets rejse igennem dødsriget. Og det nederste her, det er mennesker på det fysiske plan. Det er deres bevidsthedsstruktur. Den der tykke sorte bjælke, det er døden. Det er den proces, hvor vi går igennem, når vi dør. Og alt, hvad der er ovenover, det er den åndelige verden. Og det skal symbolisere, hvad vi oplever på det åndelige plan, og hvor lang tid vi er i de forskellige riger på det åndelige plan. Og den her lidt grå, brune, grå, rumsede farve, det er skærsilden, det er foregården, hvor vi kan opleve lidt ubehag, specielt hvis vi er selvmordere, specielt hvis vi er materialister og meget bange for at dø. Og så kommer vi ind i en slags paradistilstand. Det kan først være sådan en inhuman paradistilstand. Paradistilstand, ligesom vikingerne havde deres valhal og så videre. Jeg skal bare lige sige, Martinus har vist 7 mennesketyper og hvad de oplever. Dette er abemennesket. Det er dyremennesket. Og det er det primitive naturmenneske. Deres paradis er rødt og orange, fordi deres liv på det fysiske plan, det er næsten et paradis i forvejen, og de har ikke så mange intellektuelle evner. Derfor vil deres paradis minde meget om den fysiske verden. Men de kan opleve en lille smule i det gule område, det rigtige menneskerige, det grønne, det er visdomsriget, det blå, det er den guddommelige verden, og det indigo, det er salighedsriget. Det store spring her, det er det gule, der kommer rigtig meget følelse ind. Nu er vi nået frem til det religiøse menneske, som er meget troende, meget fundamentalistisk troende, og det får et langt ophold i det gule felt, det rigtige menneskerige, hvor de kan hjælpe med til at arbejde som skytsengel. De kan inspirere forfattere, som arbejder med fredsarbejde og økologi osv. Og det næste store spring, det er frem til den moderne ateistiske materialist. Så får intelligensen et ordentligt bøv opad, og så kan man være rigtig lang tid i visdomsriget. Så selvom man absolut er irreligiøs og materialist, så kan man have stor fornøjelse af de åndelige verdener, for man kan også få lov at bruge sin intelligens i de åndelige verdener. Så derfor kan man altså også godt få lov at... Jeg tror, det er et sted, han skriver så, at hvis man er herrefører, så kan man få meget ud af at være deroppe i visdomsriget. Jeg ved ikke, om det var der, Napoleon fik alle sine idéer til sine kniptangsmanøvrer. Eller hvis man er skakspiller, så kan man få lov at løse alle mulige mysterier ved skakspil, eller hvis man er økonom, eller... Man kan alt efter, hvad de interesser, man har, men i det grønne rige, det er også der, man laver intelligent design, hvor man designer mode og huse og så videre, men også nye planteformer og dyreformer og planeter og så videre. Her når vi frem til en type, som Martinus kalder for geniet, og det, der så er det nye med det her, det er, at der er kommet meget intuition ind i billedet, så mange store kunstnere er jo noget intuitive. Og her når vi frem til mennesker, som direkte har fået kosmiske glimt, der er kommet endnu mere. Og her er væsenet blevet et helt dobbeltpol. Ude til venstre, der er det et enpolvæsen. I det her tilfælde er det en hund eller en kvinde. Den gule dominerer, den grønne er latent. Og her er det så altså kommet lige væk. Og vi ser her, at det blå er lige gået ind i X2 i overbevidsthedsområdet. Så lidt populært sagt, med intuitionen kan man kigge ind i X2. Ellers så kunne Martinus ikke have skrevet sine analyser om X og X2, hvis han ikke lige kunne kigge ind i X2. Og vi ser så, hvordan alt, der er baseret på tyngde energi og instinkt energi, forsvinder. Der bliver fuldstændig balance mellem følelse og intelligens, og så får man kosmisk bevidsthed.
Og så er vi fremme ved det allerførste symbol, som Martinus tegnede. Det var symbol nummer 1 i skitsebogen. Og jeg foreslog også lidt Photoshop. Det var da meget nemt lige at skrive 2 nuller bagefter, så det passede med, at den blev symbol nummer 100 i. Men det gik altså ikke. Men altså hernede, så står der det mindste registreret nummer 100. Og det er altså det første symbol, og det er jo det vigtigste ved hele Martinus verdensbillede. Det er jo denne treenige analyse, der viser, at ethvert levende væsen, det har en evig kerne. Og dette evige levende væsen, det er jo en skaber, som har en evig skabe evne, X2, og så er det X3, det er skabtes verden. Og han siger jo, X1, det er faderen, det er forsynet, det er altet. X1 er alt det, der eksisterer. Det navnløser noget, det guddommelige noget. Og X2, det er jo så altså den i verdensalt eksisterende skabe evne, eller gnisternes verden. Det er den største overraskelse ved det symbol, at han har et begreb, som hedder gnisternes verden. Men han har andre steder skrevet om, da han fik sin gyldne ilddåb, så kom han ind i guldglorien, guldauraen. I 6. bind af livets bog skrev han om guldtrådene. Og når man oplever disse guldtråde og guldauraen, så oplever man, at ens bevidsthed smelter sammen med Guds bevidsthed. Man oplever, at alle levende væseners bevidsthed smelter sammen i et guldocean. Og da Martinus fortalte om det i sit 90-års fødselsdagstale, hans sidste foredrag overhovedet, ja, det, han blev så rørt og så bevæget af det, at han lige holde en pause i 20 sekunder, før han kunne komme videre. Ja, det med undskyld, fordi det var simpelthen det største, han havde oplevet i dette liv. Det var at få den der gyldne ilddåb og opleve, at hans bevidsthed smeltede sammen med Gud. Og jeg tror, at det kan have lidt reference til gnisternes verden. Altså det er der, hvor de guldtråde, han siger jo, at disse guldtråde fortoner sig ind i X1. Han siger altså, at man kan se dem indtil de fortoner sig bag sansningens horisontrand. Så det der X1 kan ikke sanses, fordi der er sådan en sansernes horisontrand. Så jeg tror, det der med gnisternes verden, de har lidt reference til den analyse, han skriver om de gyldne tråde. Og X3, det er formernes af verden eller det skabte. Og så har vi så det. Så blev det første symbol det sidste. Ligesom det første, han skrev, det blev det sidste i livets bog. Tak for opmærksomheden.